På e-reolen kan du læse e-bøger og høre lydbøger. I denne guide viser vi, hvordan du finder en bog og kommer i gang med at læse den. E-reolen åbner i fanen Nyheder. Her kan du læse anmeldelser og forfatterportrætter, og se filmklip og læse nyheder, som kan inspirere dig til, hvilken bog du vil læse. Under fanen e-bøger kan du finde en bog ved at bladre i rækken af bøger opdelt i temaer. Eller du kan gå til voksen, børn og unge, eller faglitteratur, og finde bøger inden for de forskellige emner. Du kan også finde en bog ved at trykke på søg og skrive titlen eller forfatteren i søgefeltet. Vi går til børn og unge, beslutter at vi vil kigge i kategorien gys og bladre. Vi vælger en bog, der ser spændende ud ved at trykke på bogens forside. Her får vi et lille referat af bogen. Vi trykker på prøv for at vurdere, om bogen er noget for os. Vi bladrer lidt i bogen. Punktopstillingen viser bogens indholdsfortegnelse. Ved at trykke på tandhjulet kan du indstille skriftstørrelse, lysstyrke og dag- og nattilstand. Gå et trin tilbage ved at trykke på pilen i øverste venstre hjørne. Hvis du trykker på ikonet med silhuetten nederst i venstre hjørne, får du en kort beskrivelse af bogens forfatter. Du kan klikke på Læs hele forfatterportrættet og få en uddybende beskrivelse. Dette ikon er kun aktivt, hvis der rent faktisk findes et forfatterportræt. I taleboblen finder du anmeldelser af bogen, hvis der er tilgængelige anmeldelser. Hvis bogen er noget for dig, kan du enten låne den med det samme, eller trykke på husk, så gemmes bogen på din huskeliste. Vi beslutter os for at låne bogen og trykker på lån. Vælg din bopælskommune. Indtast CPR-nummer eller lånerkortnummer. Og den PIN-kode du bruger, når du låner på biblioteket. Tryk på Login. Bekræft, at du vil låne bogen ved at trykke på Ja. Nu ligger bogen under Mine lån, og du kan læse i den, når det passer dig. Vi bladrer videre, og under gruppen Humor finder vi en bog, vi gerne vil gemme på vores huskeliste. Vi trykker på ikonet med teksten Husk, og nu er titlen gemt på vores huskeliste. Gå et trin tilbage og tryk på Mine lån, for at se en status på, hvilke bøger du har lånt, og hvilket du har tilføjet din huskeliste. Klik på den bog, du vil læse. Beslut, om du vil læse den online, eller om du vil downloade bogen. Vi klikker på Online. Vi bladrer lidt i bogen. På bogmærket i toppen af skærmen kan du tilføje eller fjerne bogmærker. Hvis du vil markere noget vigtigt, kan du sætte et bogmærke. På bloggen kan du se en oversigt over de bogmærker, du har lavet. Og som sagt viser punktopstillingen bogens indholdsfortegnelse, og på tandhjulet kan du indstille skriftstørrelse, lysstyrke og dag- og nattilstand. God fornøjelse med e-reolen.